Der var sgu da ikke nogen, der prøvede. Der var ikke nogen, der prøvede at gætte Rebussen i går. Til gengæld så sagde Bettina, du er mærkelig. Nå. Og Silas spurgte, om jeg var gay. Nej. Men hvis du nu havde gættet den Rebus, ikke, så kunne jeg lige have været forbi med en 500 kroner til dig og sige, sygt godt gået. Ikke? Men Rebussen her, ikke? Det er jo det første spadestik, ikke? Ikke, Mowgli? Og i forhold til Bettina siger jeg mærkeligt. Og Silas skulle have lidt hjælp til jeg ved ikke, hvad Silas han skulle. Så er der jo bare det ved det. Man kunne lave det sygeste merch, ikke? T-shirt med Bettina siger du mærkeligt, ikke? Så Silas spørger, er du gay, mand, ikke? Nu prøver du at høre her, ikke? Fucking latterlige haters. Syge mennesker, ikke? I kan jo bare gemme jer bag den der lorteskærm, ikke? Så går jeg kraftedeme i gang med at bygge et eller andet til 2,8 millioner eller sådan noget, ikke?